Velkommen til Sådan bliver Bimsefar verdens største YouTube-stjerne, lektion 3. Og i dag der skal det handle om stylingen. Og nu kan man sige, at jeg er jo rimelig godt kørende. Lidt af en modebaron, men der kan jo være andre af jer derude, som gerne vil vide lidt om, hvordan bliver man lækker på internettet. Og derfor har jeg fået fat i Christine Slot. Så kom der lidt tøj om bagved os, og velkommen til dig, Slot. Tak skal du have. Nå, Bimsefar, god stil. Allerede, kan man sige. Så, men hvis der er andre derude, der har brug for at blive spiffet lidt op, ja. Hvad er det nye? Jamen, der er mange forskellige ting, men jeg tænker lige at tage udgangspunkt i dig. Jeg synes jo sådan, for at sige det pænt, at det måske er lidt outdated. Hvad? Altså, det er ikke moderne i hvert fald, og jeg er kommet for at lære dig lidt om, hvad der rykker, hvad der er moderne, og hvad man får likes på. Okay, men så kan andre jo også bruge det. Det kan de. Første stil er, jeg tænker, at vi sådan, starter ved en kæmpe ting lige nu, som er det, som hedder set/tracksuit træningstøj. Hvad er tracksuit? Det er sådan på gammeldags sprog et træningssæt. Ah, joggendragt. Det fede ved den her trend er jo, at det er mega behageligt at have på. Vi går i gang? Det synes jeg. Fedt. Okay. Det er simpelthen... Det er det nye. Altså, det rykker. Altså, det har været en ting sådan et års tid nu. Jeg kan så bare ikke rigtig helt finde ud af, om det er mig. Men det altså, er joggingsæt ikke alle. Altså, jeg synes jo, det er mega fedt at kunne tage det her på i byen og gå direkte hjem i seng. Det her, det er ret low-key. Altså, sådan... Er det low-key? Ja, det er det. Men det, der spicer det op for mig, det her ville være rigtig kedeligt, hvis ikke der var, ligesom var matchende solbriller til. Jeg har haft de vildeste sæt på igennem tiden, kan jeg love dig for. Jeg synes jo, det er super fedt at tro op på en rød løber i sådan noget tøj. En hvad? En rød løber. Hvad er det næste, vi skal ud i, tænker du? Jamen, jeg tænker, det næste, vi skal ud i, det er lidt, og, et menneske, jeg har refereret til, som er rigtig stor på de sociale medier. Intet mindre end sådan Rasmus Brohave-stilen. Han har krøller, han er pæn, han er smuk og meget populær, har jeg ved ikke, hvor mange tusind følgere. Ham vil jeg gerne er det ikke rigtigt? Have hans, hvad kalder man sådan et... Hans stil? Ja. Ja. Fedt. Du ligner Rasmus Brohave. Udover, jeg synes, du bliver nødt til at skille dig af med det brune her. Jeg synes jo, at det der skal være det nye Bimsefar-touch, er, at der er et B her. Ja, det skulle er du helt nye? Ja, altså det er jo en ret stor ting, at når man også er stor på de sociale medier, så er der brands, som godt kunne tænke sig ligesom at sponsorere med forskellige sager. Så hvis du bliver rigtig god, så får du tøj? Ja. Nyt tøj? Ja. Ja. Træk mig i benet. Det gør jeg. Mm-hmm. Nogle gange. Nogle gange? Ja. Skal man så gå i det? Det behøver man ikke. Hold kæft, I er dumme, mand. Jamen, det er jo fordi, at de kender jo vores stil fra vores sociale medier, og så kan det være, at de har en eller anden style, som er fed, og de tænker passer på os, og så håber de på, at vi stylte på. Er der en duftserie til ham? Nej. Ikke nu. Ikke nu? Det kan sagtens lige at komme. Hvad er det, der lugter af? Brohave. Nå, hvad er den næste stil? Næste stil er et kæmpe fænomen, og det har det været de sidste par år. Og det er jo egentlig ret sjovt, fordi at det er sådan en stilart, som kommer fra, da mine forældre var unge. Så det er det, der var hip, da de var unge. Så jeg kalder den her moderne retro anno 2018. Hold kæft, hvor er det fedt at være tilbage i det her tøj, mand. Ja, ja. Ja, ja. Og det her, det er jo inde. Det er jo virkelig en ting. Vi mangler dog lige noget. Du skal lige tage dine briller af, for jeg har lige sådan en ekstra pift her. Den lille brille lige nu rokker det. Ej, nej, er det klar? Nu ligner det lidt en dykkerbrille. Men det, man skal, er ligesom at tage den lidt ned. Nå. Sådan. Det er jo en kæmpe ting, at man sådan faktisk... Nu tager lige den her af, har den på over ørerne. Sådan. Ja, ja. Må jeg have lov til lige at slå af med at prøve at præsentere en stil, som jeg synes bare er mucho? Mange vær en. Så er du mig nu. Er det dig? Det er mig. Det er dig, stilen? Det er det. Sådan på en casual dag, hvor jeg ikke har lyst til at være sådan for ekstra. Det er jo meget sort og mørkt. Vil jeg kunne gå i det her? Den her, den er nok lidt mere til sådan seerne. Det er bare det der glimmer. Ej, det kan du sagtens. Brillerne er ligesom dem, der rocker det mest. Det er en ægte Christine Slot-brille. Og så har vi hue på. Det elsker jeg. Så vil jeg tage sådan et par sko her på. Mhm. Vil du se en style, som der bare er mig? Helt vildt gerne. Jeg skal se, om du har lært noget. Sådan du. Det er en style, jeg kan lide. Mm-hmm. Kan du se, jeg har ligesom taget nogle af dine inputs til mig? Ikke rigtigt. Kraven. Lige præcis. Kraven er røget op. Sådan der. Så tusind tak, fordi du lige gad at give mig nogle fif til, hvordan jeg bliver en modebaron. Og husk at følge med på dr.dk og abonner på Bimsefars kanal.